Det første vi gør, når vi skal have samlet basis, er at vi tager bæltet, som det således ud. Vi skal sørge for, at det her stykke mellem de to ting her, det skal sidde midt for ryggen. Så den her kommer til at sidde lige på rygsøjlen. Dernæst skal vi have justeret bæltet, så det her spænde, det kommer til at sidde midt på maven, lige under navlen. Det gør vi ved, at vi tager enden, sætter den ind i hullet her, og ind i det næste hul. Og det gør man således her. Så tager man bæltet, tager det rundt om livet, får en body marker, til at kontrollere, sidder midt for ryggen. Sådan der. Kontrollerer, at de spændende uden takker, de sidder under navlen. Klikker den i og spænder til. Så skal vi have samlet basis. Så vi tager først spadehølstret, som vi skal have sat på. Det gør man således. Det skal sidde midt på ryggen. Tager spænderne. Klikker dem ind. Derefter skal vi have påmonteret ABC-tasken. Det ser således ud. Hvis man er højrehåndsskytte, så skal man have magasinerne siddende på venstre side af basebæltet. ABC-tasken på højre side. Hvis man er linksskytte, skal det være omvendt. I det her tilfælde der er det en højrehåndsskytte, vi laver base til, så vi monterer ABC-tasken på højre side. Den måde vi gør det på, er at vi har de her sorte pløkker, som vi skal have sat ned i hullerne, der er her på basis. Dernæst har vi også vores velcro her, som vi lukker til, sådan her, og klikker dem ned i her til sidst. Det ser sådan her ud. Husk at få samlet basis tæt, så der er plads til alle tingene. Så rører de sorte pløkker i. Dernæst spænder vi velcroet her. Begge stropper. Sådan. Og det sidste klikker vi dem fast. Sådan. Når vi har fået påmonteret ABC-tasken, er det næste fældkniven. Ser således ud. Der er en anordning her, hvor man åbner den. Det gør man således. Sådan der. Så skal man have sat den helt op tæt til ABC-tasken. Op ved siden af her. Få den lukket. Sådan der. Og så kan vi sætte kniven igen. Nu har vi fået monteret spadehølstret, ABC-tasken og fældkniven. Det næste vi skal have monteret er udrustningstasken. Man kan kende på, det er den med snefang i her. Den monteres på samme måde, som vi monterede ABC-tasken. Vi har de her sorte pløkker, som vi skal have ned i hullerne. Og derefter skal vi have spændt velcroen. Ned med dem. Spændt velcroen til her. Og så skal vi lige have den ned og sige klik hernede. Sådan der. Og sådan der. Nu er højre side af basis komplet. Når højre side er komplet på basis, skal vi have påbegyndt venstre side. Siden af spadehølstret, der skal vi have påmonteret fældflasketasken. Det ser således ud. Det her vi har vores fældflaske, vores kop klam. Så ud, det er nemmere så. Den påmonteres på samme måde, som vi påmonterer ABC-masken, ABC-tasken og udrustningstasken. De sorte pløkker her, som vi sætter ned i hullerne. Sådan der. Så spænd velcroen. Og få dem klikket i her til sidst. Sådan der. Som I kan se, når den ligger ned her, ser det meget kompakt og tæt ud. Derfor kan det være en fordel at lige sætte basis op sådan her, så det er nemmere at få plads til alle tingene. Fæltflasketasken på, og det der skal så ved sådan af den, det er vores magasiner. Nu påsætter jeg bare den ene, fordi det er forskelligt fra regiment til regiment, om man får en eller to magasintasker. Så lige magasinerne ud.
Derefter så er det samme princip som de andre tasker vi har haft. De sorte pløkker ned i hullerne, stadig godt tæt op til tasken ved siden af. Således. Få lukket velcroen. Sådan der. Og få klikket i. Sådan her. Nu har vi påmonteret alle tingene, der skal være, for at have et komplet basis. Så nu skal vi have sat tingene i. I vores magasintasker lægger vi magasinerne. Således. Dernæst har vi fældflasketasken. Ned med kop klam. Og dunk drikken. Således. Derefter har vi vores spadehylster. Sætter spaden ned i. Sådan her. Har vi vores ABC-taske. Her lægger vi sådan noget som antigaspuder og antifosfor, dubeklude ned i. Og ABC-masken ned. Således. Så har vi udrustningstasken. Og her har vi ting som ekstra magasin, blodskydningsforstærker og sløringscreme, granater, hvidesæt osv. Sådan. Når vi har fået samlet basis, og vi har fået fyldt tingene i, skal vi have påmonteret bærestykket. Det ser således ud. Det vi gør, det er at man tager det bagerste stykke. Det her skal vi op og have ligge på skuldrene, og det her skal ligge på ryggen. Derfor tager vi bagerste stykke, og de to bagerste stropper. Dem skal vi have sat fast i de to, vi har her, som er lige på siderne af fældsspadehylstret. Så den tager vi, kører ind i her, således. Sørg for at snoren den ikke snor sig op i her og ned igennem her. Det gør I med begge to. Så har vi fået begge bagstropperne på. Dernæst skal vi have dem her, som skal køre ud på siden af din krop. Så du bestemmer egentlig selv, hvor du skal sætte dem, men smart er at sætte dem her i udrustningstasken, da vi har de her skrå ting, som vi kan sætte den i her. I der. Samme måde som før. Op og have den spændt. Således. Den anden kan man sætte i den ene magasintaske. Sådan der. Samme måde som før. Op. Og have den spændt. Sådan der. Så har vi fået påmonteret sidestropperne. Så skal vi have de forreste stropper på. Der kan man tage den venstre til magasintasken. Spændet der sidder her. Ind igennem den øverste. Op og have den spændt. Sådan der. Og den højre kan man tage den i udrustningstasken i den forreste spænde der er. Ind igennem, op og have spændt. Sådan. Så har vi fået monteret bærestykket. Det sidste vi skal have på, det er enkeltmands forbinding til tasken. Så således ud. Den skal, da vi i det her tilfælde har lavet basis til en højrehåndsskytte, skal den sidde på venstre skulder. Hvis det er længsskytte, skal den sidde på højre skulder. Det er så, den ikke går ud, når man har kolben op i skulderen. Sætter på sådan her. Sådan der. Spænder den med velcroet. Og lukker spænderne. Således.
tager vi basis. Får det spændt på her, så det passer, så det bliver siddende på dit hofteben, selvom du ikke har bærestykke på. Så tager vi bærestykke på. Sådan her. Så skal vi have spændt stropperne her, så det passer. Og der kan man med fordel bruge en body marker. Spænder lige de første her selv. Forreste. Så kan body marker spænde dem på siderne og dem bagpå. Her er det vigtigt at sørge for, at stroppen her, bærestykket, det ikke sidder helt op i nakken på dig. Men det sidder her på ryggen. Sådan der. Og så har vi fået samlet basis.